Hej alle sammen. Klokken den er 5:30. Og det er i dag, at nu han skal opereres. Jeg tager derind og tager tog her klokken 6. Så er der cirka klokken 7. Jeg skal klokke i dag for Noah. Sådan så I kan følge med i, hvad der sker. Jeg har besluttet mig for at tage make-up på i toget, fordi jeg er mega træt. Og jeg orker ikke lige nu. Og Jonas, han er også vågen, ikke? Ikke? Han skal køre mig. Han er sød at køre mig. Vi har alle sammen stået siddet lidt op. Ja, Sander han sover. Ja, jeg vil lige lave noget kaffe, jeg kan tage med. Jonas har slet ikke sovet. For jeg synes, det bliver ikke. Og det er de forkerte, der vandt, ikke? Det var bare en all-star kamp. Det er lidt lige meget, du ved. Men det er stadig forkert. Ja, det skulle have været. LeBron James. Det er mig, der har lavet det. Så. Tandpasta. Sådan. På trøjen. Sådan går den, når klokken den er 1x6. Nu er klokken 5:49. Der gik ikke nogen bus på det tidspunkt, så. Nej. Sådan er det at leve ude i Helsingør. Sådan er det. Ude på landet. Vi har en gave med. Ja. Kan man nu ikke se. Nej. Hej. Nej. Vi ses senere, ikke? Jo, jeg har også gået til. Tak. Nå, vi ses, ikke? Ses. Nu er jeg på Hvidovre. Jeg har ikke fået filmet så meget, fordi det regnede. Og jeg faldt i søvn i toget, så jeg skulle af på Hellerup, så jeg måtte løbe ud. Jeg nåede lige at vågne op. Men jeg kommer over. Så det er det vigtigste. Og jeg er på børneafdelingen på Hvidovre Hospital, så nu er jeg begyndt at sige hej til Noah. Jeg skal operere sådan en time, så. Hej! Hej! Sig hej til kameraet. Hej til kameraet. Hvordan har du det? Godt. Sidste dag med alle mine tarme. Ja? Nu siger vi farvel til det dårlige, ikke også? Skrid tarme. Hvornår skal du opereres? Er det ikke klokken 8? Du bliver kørt ned kl. 8. Så kom jeg lige i tide. Ja. Yeah. Verdens bedste. Nej, kan du lige lade den køre? Verdens bedste søs er stået op og taget toget kl. 6 og er herinde på Hvidovre 7:30. Vi elsker dig, Ria. Vi elsker dig. Vi elsker dig, Ria. Vi laver en outfit of the day. Ja. Jeg har et eller andet, som jeg Beaverwork. Beaverwork her. En Beaverwork trøje. Den er meget flot, er han ikke? Og så har jeg også sådan nogle bukser Beaverwork. Med nogle minion-sko. Der er lige noget, jeg skal vise dig i. What? Hvad er der ikke? Er det der videre? Ja, Jeg så det godt. det var ikke mig, der skrev. Prøv at se videre. Og hvad er det, du har, Nora? Jeg har samme charme. Det har du også, men hvad du har gjort siden kl. 2 i nat? Sovet. Ja, udover det. Fastet. Det betyder, at man ikke spiser noget. Man må ikke spise noget. Og hvornår må du ikke drikke mere? Siden klokken 6. Men klokken den er 7:30, så du har fastet i næsten 6 timer. Ja. Det er ret sejt. Hej, gud. Jeg vil godt takke jer for, at I subscriber. Jeg er rigtig glad for det. Og jeg ved godt, der ikke kommer så mange videoer op hele tiden. Men det er fordi, altså nu ved I det i hvert fald, fordi det der med min sygdom. Men det kan være, der kommer endnu flere videoer op. Jeg lover ikke noget, men det kan være, siger jeg. Og så kan de se Nora vokse, og Nora med mere energi, ikke? Ja. Og så kan I se mig blive 70 meter høj. Det ender med, at du vokser op over mig, ikke? Ja. Men jeg er heller ikke så høj, så der skal ikke så meget til. Det er jeg heller ikke. Nej. Vi kan se noget sjovt. Det her, det er tøjet til mig og min mor, når vi skal med Nora ned, når han skal ind og koge. De er faktisk næsten lige så lange, som jeg er høj. Og jeg kan være i dem 2 gange. Prøv at se, vi kan tage dem op her. Tag dem på! Tag dem på! Det ligner sådan nogle faders. Ja, du snøv sådan. Ja, en pastinak. Bukserne er højere end Noah.
Og bukserne De er i hvert fald store nok, kan man sige. Ja, cirkus. Føde, ikke? Ja, jeg er gravid. Eller har du Det er nu. Det er min afdeling. Nu filmer jeg lige udsigten selv. Men der sker ikke noget. Lige ud til en gårdhave. Min operation er blevet udskudt til kl. 10. Fordi lægen, han kørte galt, tror jeg. Eller Nej, han kørte ikke. Hold i kø. var det kø? Hvad så, Nora? Hvad glæder du dig mest til efter operationen? 1. Jeg kommer til at vokse. 2. Jeg kommer til at vokse. 3. Jeg kommer til at få charme. Ikke charme. 4. Jeg kommer til at se mere lækker ud. 5. Jeg bliver 5 meter høj, mand. 6. At de ikke kan kilde mig i en måned. Hvad så nu den? Så er det nu? Ja. Klokken er 10. Jeg har du lige filmet lækker, mor, her. Ja. Hva? Jeg var også sådan en Pænt. sjov hat på. Sidste gang jeg ser på jer, eller Inden du blev opereret. Sidste gang du taler til kameraet. ja, med min dårlige tarm. Ja. Hej, Nora. Klokken er 11:15, og Nora er stadig til operation. Og min mor har fået noget mad. Der. Og jeg har fået en lille kage. Vi lavede en overraskelse til Nora. Ja. Verdens bedste Nora. En sej Nora tilbage fra operationen. Og pænt smadret Og pænt smadret. Men det gik helt vildt godt, ikke Nora? Og nu er du fri for de dårlige tarme. Du vil vente til alle. Kan jeg få en high five? Han dabbede også lige efter, han var vågen. Og de her to er også kommet. Hey, Du sidder op. Der. Skal du kakao? Ja. Prøv at lade smage den. Hvad synes du om den? Den smager af chokolade. I'm in love with the coco. I don't fall a lolo. Men Jeg er træt. Ja, jeg tror også, jeg er op klokken 7:30. Nu skal vi hjem af, og vi har lige sagt hej til Nora. Hej hej Nora. Hej. Vi ses snart, ikke? God bedring. Hej hej. Så nu har vi været på hospitalet, og nu er vi opereret i dag. Og vi er på vej hjem nu. Klokken den er 5:30. Men
Ja, jeg håber, I synes, det har været sjovt at se Noahs dag på hospitalet. Han kommer jo først hjem om i hvert fald en uges tid. Måske lidt mere. Og ja, Noah og min mor vil nok løbende lægge nogle korte videoer op for at opdatere, sådan så der ikke er fuldstændig stille. Men ja, det var bare det.